Du ikke ved det. Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Det er ret sikkert. Du spurgte også, hvis du selv ved. Nej, Jeg skal have noget autentisk video. Men jeg har heller ikke sovet hele natten, så jeg kan godt forstå. Du skal altså lige sætte på håret, Rasmus, når jeg tænder på den kamera. Og så har vi Olof, der bare ligger så.